helt godt til Jyskanalen, min andre i Jostognal. Her har vi 24-21-13. Med røde døre. Og røde døre og 20-13'eren af IA4-tog. Mit navn var Igor Stognal. Husk at smide den video et dobbelt like, eller så ses vi bare i næste video herfra Lundeskov Station, året 2019. Mit navn var Igor Stognal.